Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag der skal jeg vise jer, hvordan man laver en forlæg. Jeg har en ven med, han skal lige filme lidt nu. Nu kommer det. Så starter vi med at lave en forlæg. Jeg starter med at lave et koldbud. Og så starter man med at lave den lidt op i luften. Og så laver man den sådan lidt agtig. Og så på numsen. Så lander man den på numsen, og så kommer op. Og så er man simpelthen klar til at lave forlænger. Så skal man venlig lave en halsskrue. Halsskrue er næsten det samme. Jeg vil sige, at man skulle starte med at lave en værme. Og så der ikke kasse. Og så skulle man prøve at lave en salto, hvor man drejer lidt rundt. En halsrundt og ikke. Og så skal man ikke lige. Og så når man har lært det, skal man prøve at lave det helt rundt. Og så gør det sådan her. Så laver man en halsbrud. Så skal vi lave et backflip alle sammen. Jeg starter med at lande på ryggen. Og så prøver man at komme sådan lidt rundt. Og så prøver man at lave et backflip. Sådan laver man et backflip. Nu laver jeg lige et backflip hele skrue. Men så er med ikke at lande. Så starter man med at lave sådan her. Den skulle man ikke lande altså. Og så lander man. Og sådan er videoen.